siger bare i dag. Hej alle sammen og velkommen til min kanal. I dag har jeg Kasper med fra klubben. Vi skal lave hærværk i børnehaven. Ja, hærværk med røveren. Du går bare derovre. Nå, det første du gør, det er sådan. Hold nu sådan lige så roligt. Og gå ind. Og så gemmer du dig. Den næste øjeblik. Og sådan er fucking færdig. Du kan stille. Kom. Kom. Og så skal vi spille lidt. Kom, vi skal ud og spille. Vi fik en bold, Så er det sådan. Først, det var en god video, var det ikke? Jamen, vi skal sgu da spille lidt. Folkene er klar til at se, hvor gode vi er til at spille fodbold. Ja, det skal vi se. Hvem får først bolden? Det gør jeg sgu da. Okay. Kig her! Ja! Ja! Vi spiller sgu da volleyball! Nej, vi skal spille volleyball! Kom og ramme den her. Skyd! Vent! Skyd! Haha! Hvordan fanden kan man like Ross? Det var mål. Du skal ramme mål. Så den der net, det er målet. Ja, og jeg har 0. Det er der langt. Og du er dig. Så film og lad være med at trykke den. Kig! Nej! Ja. Yes, om igen. Det var morsomt, drenge. Og piger, tak fordi I gerne ville se med på min video. Det var altså fornøjelse at have. Kasper, sig farvel til kameraet. Nej, farvel. Vi ses en anden gang, folkens. Ja. Hej hej.